Philip! Michael, lige fod på her. Go! Hvad er der, Jacob? Pas på straks her. Højre! Venstre nu, venstre! Der så. Kom op! Her, tykker, her. Tykker, venstre, Philip. Højre, Conny, højre! Kom op! Tag mig bolden, Conny. I skal bare have den der. Kom op med. Kom på, gutter. Vi står på stille. Kom, Mads. Det må ikke få lov at skifte. Kom ud! Lasse! Okay. Kom! Alene, Emma. Alene, Bachmann. Kom, Thyssen. Kom lige over. Kom, Bakker. Kom. Kom, Philip. Glimrende. Kom, Philip. Thyssen. Hold mig fast i bolden, gutter. Kom, vis os. Vis bolden, kom. Glimrende. Hold fast i spillet. Vis os. Godt, Sardi. Vis dig igen. Hold fast i spillet. Kom. Spil foran jer, er det okay? Han er der lige ved siden af, Simon. Mikkel. Kom bare, undervejs! Kom du spiller med! Nu! Ahmed. Skal være alene op! Godt dy! Næste. Kom ind. Kom, Thyssen. Lidt bedre. Godt, Tyger. Og alene. Kom. Bedre, dreng. Kom her, mand. Jeg startede. Kom vid. Godt, Philip. Kom nu! Venstre, Conny, venstre! Godt, gutter. Må ikke vende ind over midten. Kom. Her. Perfekt. Ahmed tager vej imod. Kom. Nu, Jacob! Hop. Andreas. Og vi kører. Kom. Kør. Kald ind, Nico! Så er du med, Rundt igen, Thyssen. Bare vente på Andreas. Ud igen! Kom. Fint. Kom. Okay, videre! Kom. Skal Nico op? To kanter kravle lidt op. Er godt, Conny. Nico lidt op! Philip og Sardi, kom op og find mellemrummet. Sardi. Nico lidt op, når det er! Til Sardi. Junior, mand! Og spille igen. Støtte. Se Mikkel igen. Kom. Rigtigt. Luk det. Luk det op. Luk det. Der må du godt gå op. Gå bare op og lægge den. Kom igen. Det er fint, Simon, derovre. Venstre! Tag imod der, kom. Ja, vi er der. Det er fint. Her, Conny! Stå frem! Fint, mor. Thyssen er ikke så vild med det der, for vi har altså ikke trænet den del. Kom! Dit hold viser sig mere her. Nico! Kom med nu! Alene! Kom, Nico! Næste! Alene! Fremad, Philip! Fremad! Er det rigtigt? Fremad! Hæmmet mellemrum mellem forsvaret og deres midtbane. Der ligger Philip meget.
gør vi, Conny? Prøv at se Bakker. Prøv at se Bakker. Yes, hold lige efter en gang! Nico, i vores presning, der må du ligge dig helt op ved siden af Edo! Kan vi klemme lidt ind på kanterne i stedet for, når vi spiller med Conny, tre! næste lejlighed, så tjek lige Bakker, han står med deres venstre. Godt for, Philip. Godt spillet, Mikkel. Fat igen her, gutter. Kom. Rasmus! Hurtigt på Tyksen. Hurtigt op på Tyksen, gutter. Venter. Kom. Punkt 4 deres over. Du behøver ikke gå med der. Den der kan jeg selv. Den der kan jeg mener. Dy, Moritz! Moritz! Væk efter 2 pasninger. 4-4-2, så har det Nico og Edo. Kom. Junior, kom nu ind på banen! Få nu kommunikeret, kære venner! Det er helt stille! Følg med, Lærke! Moritz, du er nødt til at trænge med ned! Moritz, på Kom syveren! igen, kom, Marken. Og igen! Kom, Ahmed! Kom! Næste, der må godt gå på det. Fint, gutter. Kom, rundt igen. Kom, Sia. Sådan der, fremad, Mikkel. Fremad, væk! Kom, Dy! Kom, Junior! Rent, Junior! Sådan! Kom, så. Spiller roligt. Godt, Conny. Kom. Fremad, drenge. Kom, Tyksen. Kom nu, Andreas. Og vi vil godt vende den igen på ham. Alene venter. Fremad. Vis dig igen. Hold nu i spillet. Ind i midten igen, Conny. Særligt, du er nødt til at vise dig, vi lunder rundt. Hey! Og det er længe for Elmer Forten, som to centrale tænker at vende bolden. Kom nu her, vi lunder rundt, mand. Lad bare spille rundt foran jer. Venstre, Conny, venstre, mand. Det er ikke rigtig, vi ikke vil have bolden. Pres på, Madsen. Her, kom igen. Vi er igen. Luk det. Kom, Sia, der kan vi godt. Fint, jeg må ikke skifte spillet. Kom, Mikkel. Du tager bare imod. Det tager bare på, Tyksen. Bum, mand. Tag næst. Kom, Sia. Ja, fint. Tag mod sig. Kom, Sadik. Jeg skal bare stjæle den. Og igen. Fremad. Mand. Tyk. Følg kantløn! Du er alene. Selvfølgelig, mand. Første gang. Fat! Godt det der, Ahmed. Kom, vi tager imod. Kom nu, formand. Næste er klar. Fremad! Kom nu fremad! Det er der, mand. Og kom opad med det hold. Du er mand. Venter. Fremragende. Skal møde land! Madsen. Kom, skal du stoppe ind? Helt alene. Der er lidt af det, Bys. Spil nu fremad på de robringer. Bare spil det nede! Rolig, Edo! Du må gerne få den i højre side, må gerne få den. Her! Kom. Rolig, Lærke. Lad bare have den, ham der. Det er lidt, Damgaard! Bare bliv med. Vent en gang. Kom nu, ind! Fint, så hold lidt i spillet, gutter. Tag et par skridt, Bakker. Så er det vis dig igen. Moritz, vær fint der!
Kom alle sammen. Alene! Helt alene også. Og stop alene. Værsgo, mand. Værsgo. Det er udmærket, mand. Du stemmer, Conny. Det må I ikke overspille. I må ikke blive overmodet endnu værre. Hey! Nu løs bevægelse! Sia på den rigtige side. Kom nu her. Igen. Kom. Tag imod. Tag imod der. Luk, Philip. Luk. Det er fint. Hey. Pas nu ved hånden, venner. Kom nu! Kom. Men, Julian. Kom med. Hold dyb. Kom bare, Philip. Jeg kan tænde på ham, mand. Mikkel, ellers får smidt dig ud, så lægger vi den op på dit hoved. Kom, Mikkel. Madsen. Madsen. Læg dig derud her. Læg den op på dit hoved. Tag den derfra. Ja, der lægger Conny sig ind, og Philip lægger sig selvfølgelig ind under der. Den kan vi lige se et øjeblik. Kom. Og læg i dybden. Godt, Nico. Få skabt noget kasser, gutter, så kom væk fra kasser, så kan I komme ud i rummet, hvis det er. 2 mand, der går lige på, dreng. Videre. Okay, næste indkast. Philip, næste gang vi har ude. Conny, næste gang vi har sådan noget her. Så det er massen op her, tager vi en forlængning. Sadi, der siger, klar, dreng. Kom, Viggo! Kom, Sadi. Alene! Og skub opad! Hey! Ja, super ikke. Ned i hullerne. Sia. Ned mod væk, det er fingerne. Kom nu! Lidt mere, Nils. Kom nu! Klart ud, Lærke. Yes. Hey, kigge nu! Kom, Conny. Rigtig, mand. Alene! Ja, selvfølgelig. Nej. Hold op, tal! Du er alene. Du er alene. Du er mand. Ej, ikke det lort, der siger. Kom ind nu. Herligt, Sadi. Herligt derinde, tykke. Kom nu, skov! Du skal ikke længere frem. Bliv nu, Marnico! Yes! Sådan! Hvor kan vi få den, siger? Kom, efter Mikkel. Rigtig kastet ellers. Og du skåler bare opad, tykke. Skåler bare opad. Bum, mand. Næste. Kom nu, siger. Kom nu. Godt, Madsen. Næste. På igen. Fremad. Og næste. Kom, Sadi. Super. Herligt, Sadi. Det er 4 der kamp, gutter. Tæt, gutter! Nej, løbet, Damgaard! Alene, venter! Den anden mand! Jeg er ingen. Prøv at kigge på bolden. Prøv at kigge på... Sia! Værsgo, du er alene! Det kommer også for sent, Sadi. Damgaard var her! Nødt til at kommunikere meget mere! Philip! Der går over til et løb, når der kommer nedefra! Kom ikke helt stille, mand. Vær der igen, gutter. Trækker til det rigtige. Kom. Conny tager stille og roligt imod. Kom, Mikkel. På rummet. Og tyder. Kommer ryg. Alene. Og alene. Han spiller foran jer, Rigo, rolig, fald ned nu! Okay. Kig op, Bakker. Kig op. Tag en mere syg. Tag en mere syg. Det er Philip! Bakker. Det er fremragende. Philip er lige i rummet. Godt dernede. Tur det der. Fremad. Fremad, gutter. Selvfølgelig. Du er alene. Du er alene. Du er alene. Det er kraftigt, man er sjovt.
Der er bagerste dyb. Næste! Videre, Philip, videre! Fald frem, Sadi. Godt, Philip! Ja, lige opmærksom på et bagrummet, gutter. Kom! Godt, Philip! Vi står bare, gutter. Kom! Nu skal komme noget bevægelse herovre. Herlig pizza. Godt derinde, gutter. Jakob, du er nødt til at komme med ind, så skal du en mand. Aline! Rigtig, Sia! Hvad siger vi? Og igen! Videre! Luk det igen! Op! Og falder vi! Kan I lukke det, så lukker I det. Rigtigt! Rigtigt! Lund! Vi sætter lidt op. Kom lidt ind i banen. Bare Junior Brede. Det er i orden! Det er i orden! Det skal være enten eller, gutter, hvis I laver det der. Kom, Sadi. Kom, Sadi. Beslutte, gutter! Så skal du være Boet. Tænk, Andreas. Dy er klar. Dy er klar. Så kom fremad. Så du bare videre. Godt, Philip! Godt, Philip! Kom igen! Støtte med! Støtte ham, gutter! Godt, Philip! Fremragende, mand! Støtte! Godt, Philip! Bag! Bag! Ikke være alene om det, gutter! Kom på! Må ikke vente den! Det er ikke mål, når vi er der. Stille og roligt. Stille og roligt. Kom op, Nicolas! Tag bolden! Tag bolden! Nico, start op igen! Du kigger lige her. Kigger bare her. Kigger bare her. Sadi! Fremad! Nej, jeg tur. Ja, det er rigtigt. Bakker på de der. De stemmer helt højt op. Bare flatter op afsted. Kom fremad. Kom og løbet! Skal du vente, Ahmed? Aline! Aline! Jeg så lige spille, mand. Ja, der. Fald lidt, prøv lige spille, gutter. Kom. Godt før. Kom, Ahmed. Fald en meter, bakker. Michael! Han har valgt! Kom med! Kom lidt frem, Dy! Næste! Selvom du ikke mener, den kommer langt, så er det bedre end det der. Kom igen. Godt før, Philip. Næste! Kom, Lærke! Næste! Lærke! Og den næste! Kom, Sadi! En bolde! Skal lige samle holdet, Mikkel Madsen. Kom, Conny. Philip og Sia. Aline! Den banen skal være Maja! Bedre kommunikation! Rolig. Rigtig, Conny. Rigtig godt, Sadi. Plads! Rolig til at dyne Vi tager imod her. Stille og roligt. Kom. Højre, Conny, højre.
Kom, Markus, kom, Markus, kom, Markus. Der må ikke komme biler. Godt, hvad nu? Kom ind, Maurits! Sadik og Philip, træk opad. Philip, Sadik, opad. Kom. Kom bare, gutter. Kom, Lærke, kom, Lærke! Kom, drenge. Kom, drenge. Hjælpe Philip derude. Hjælpe Philip. Ja, vi skal klare det. Godt, Philip. Sia. Kig over skulderen, siger han. Jeg må gerne spille ned til deres midtstopper. Kom igen. Kom igen, Dy! Kom der på, falde! Vi tager endnu! Ny situation, kom! Kom på den her banen. Kom. Ind under Maja! Kom med, Eno! Hold nu Moritz, Dy, kom! Ja, der. Og tag bolden i overtal her, gutter. Alene. Fremad. Følg op, Viggo! Alene, Tyks. Alene. Fremad. Se ham lige her. Kom, Lærke. Og så sig. Rolig! Marcel og Koller og Dy! Snak nu med dem, Maja! Damgaard, snak hele tiden med dem foran jer! Kom nu, mand! Høp, gutter, de der mænd råber heroppe af. Der spiller vi altså ikke bagud. Spiller vi fremad. Kom igen. Kom. Op i banen, Junior! Du må ikke vende ind på 10. Op i banen, Junior! Værsgo, tag bolden. Ind, nu ind! Bare bliv derinde, bare bliv derinde. Du skal ikke tage mod ham, Søren. Lillund! Kom op, Tyk, Søren! Fremad, Philip! Vent dig! Baden, opmærksomhed, baden. Nu til dig, Padler, kom! Kom! Han er der igen! Tag med dig! Tag nu med dig! Kom, Moritz, kom fast til det! Godt, Kasper! Spil igen! Kom nu her, mand! Kom, Damgaard! Godt, Akar! Og igen! Godt, Philip! Hey! Så frispark, og så er det det. Fint, Junior! Gør det ordentligt! Edo! Forreste! Nico også! Moritz, stop opsamling! Lærke holder igen med Dy! Lærke og Dy! Læg færdig her! Kom nu her, Hvid! Kom nu! Her, kom! Og Dy! Alene! Nu er det bare sagt! Afsted! Philip, kom afsted! Fremad! Afsted! Vil du videre, Lund? Vi holder den her, gutter! Den virker ikke. Den er ikke sat til. God omstilling, så er det godt, Philip! Så kører du derfra, og zoomer bare det op. Med damme! Dreng, når vi er deroppe, mand! Når vi er der, gutter! Kom! Tag den til dig! Alene! Jeg er bagpå, hvis det er.
Han vend den igen. Kom nu med, Ahmed, kom nu med. Tag bolden, siger. Hvad er det med Kiam, mand? Gør det dog selv, så han er med rundt i det. Aldrig kommer ud. Godt, Philip. Gutter! I næste! Næste! Klar, Lærke. Fint, ikke længere ud, Lærke. Kom, Conny, vi falder bare på det. Juns! Opmærksom på 8 på deres korte hjørnespark. Så er med dig selv, Bakker. Se her. Kom igen, Bakker, mand. Det er fint. Simon, jamen det er fint. Ellers træder du bare på den og kører ned til en træ. Kom. Michael. Ja, Damgaard, kom på det fald, Damgaard. Hvor er det, følg med der. Kom med. Kom nu, fat i det. Ja, der er ikke fodbold. Kom nu her, mand. Det er fodbold. Det er helt op i knæene. Ja, igen. Kom, siger. Den tager vi sgu da lige. Hvor er det mig? Kom bare ind, Lærke, yes! Og skubbe! Kom i næste, mand! Kom her! Kom! Sia, kravl opad! Damme! Kom op, Philip! Alene! Helt alene, Philip! Jeg kommer her, bare kør afsted! Kør! Godt, Sardi! Selvfølgelig, mand! Så er det her! Og afsted! Nej, Ej, det er bare målmandshøjde, Sardi. godt tæt skål. Kom den! Spænd. Prøv så løb, Nico! Hold vi foran, Lærke! Hold tempoet, Lærke! Hold tempoet! Sådan der, så tager vi mod ham der. Fremragende, Ahmed. Sådan der, dreng. Så er vi på. Kom bare, Moritz! Gang i det! Hold nu gang i det! Op igen! Op igen! Venstre, venner! Kom nu! Tusind! Og kan vi godt tage Jørgen Junior! Kom, Nico! Godt, Conny. Næste, kom Simon! Bum, mand! Tag bolden, Mikkel! Og Junior! Kom ind nu! Kom Simon! Du kan godt gå på med mig! Igen, Dino! Kom nu, mand! Alene! Kom an! Mikkel! Ind på plads! Kom nu, mand! Madsen! Er du sød at løbe og ret den fejl? Kom på Jun! Kommer jo! Næste! Kom, Sier!
Kom, siger. Læg færdig. Kom, Ahmed. Læg du færdig, gutter. Kom. Samle holdet. Kom, Simon. Skub. Kom, Sia. Du er alene. Og tag bolden, Philip. Kom. Ud af, Junior! Kør til højre! Alene. Fremad dyb, du er forbi første gang. Kom ud i gangen, mand! Alene. Fortsæt. Tænke, gutter. Tænke. Michael. Pony, Michael. Madsen, så må vi godt komme retur, ikke i Lund. Hold farten, Oris! Kør! Hold til Løbenlund! Alene! Spil nu. Du kan godt skubbe holdet lidt på igen her. Philip, bliv frem! Bliv bare frem! Kom! Er klar! Spillerne står fast på bolden, der presser du ikke op! Vent! Nej! Hold tålmodighed! Madsen! Indersiden af hovedet her! Kom nu, vi er startet, mand! Videre! Kom nu! Og afsted! Han er deroppe! Og næste, kom! Til Ahmed her, hvis det er tydeligt. Bare spille langt, Jonas. Kom! Lille ryg, siger! Og afsted! Direkte! Og spille! Hey! Rundt igen, Philip! Rundt igen, Philip! Ahmed! Flyv os igen! Kom nu, Ahmed! Kom nu med, Ahmed! Kom og løb lidt! Tag med! Står rigtigt, kom! Kom, siger, kravle opad, så de kan vende og spille. Kom, jeg kommer til at løbe af helvede til, gutter. Kom, Ahmed, kom du bare på! Og videre, kom fremad! Hent det op, Lærke. Den er ude første gang. Kom frem der. Sygsen. Kom, ikke frispark. Kom, Ahmed.
Ikke frispark, tag bolden og kør fremad. Kom, din meter, Nico. Nej, godt spillet. Godt det, Damgaard. Få det vand, få det vand! Ligger ned det. Alene! Fald Junior, fald bagen, fald tidligt! Muligheder, muligheder! Hjælp ham, Junior! Alene! Kom i gang. Kom lidt tempo, kom nu! Jeg tager sig til baglov, er det samme? Fortsæt, Nico, fortsæt! Sådan! Okay, kom videre, gutter! Lunde, Junior, byt lige! Opmærksom, Lund! Rigtig dommer. Ja, top psyke. Yes, Nico! Skyd væk, vi tager banen! Junior, du skal lige spille lidt med. Lunde, spil undertal, Junior. Spil fodbold. Og spil de hvide gutter. Kom. Hey, Damgaard, du skubber dig. Jeg Du er alene. Værsgo og klar derude, Simon. Tag meter. Kom. Tur og spille Mikkel. Vis dig i stedet for at gemme dig. Damgaard. Tag imod igen her. Kom on. Der, tag imod. Kom med Asset. Godt, Charlie. Godt, Sia. Det er fint, gutter. Det er fint. Godt, Philip. Kom lidt op, Ahmed. Kom lidt op. Alene. Kom videre! Nu stopper det. Afsted! Fremragende, Simon! Kraft! Det er godt defensivt, Mads Damgaard. Kom nu! Hold nu fat i det! Kom nu! Skub! Sådan der kommer lige ud i jorden. Mere endnu! Du må tage turen! Vi hænger med 4 mand! Godt dy! Frispark, mand. Opbakning! Du er ikke højre bak. Kom nu lidt op. Kom nu videre, mand! Kom igen. Det er i orden. Kom nu, tempo spil, venner! Kom Ja, nu! igen, kom! Kom, Damgaard! Kom med! Kom! Godt, Moritz. Ind igen, Moritz. Beskæftig dem derinde. Godt, Simon! Du er alene! Og hvem skal han spille? Der er ikke en hvid, der kunne tænke sig fodbold, altså. Kom bag! Tag det med! Tag din meter, mand. Kom, Nico! Den rum der! Yes! Godt, Charlie! Kom, Lund! Gør det ordentligt, Lund!
Står du derfor, mand? Sæt den ordentligt op, hvis det er. Ja, mand! Siger du, mand? Til op! Venstre, Edo. Tættere på Edo. Nico. Stop nu holdet og hæng lidt sammen her! Afsted! Fremad! Vis os! Tur at spille fodbold! Kom, Conny! Det er sandt. En i midten igen, mand. Bruno Thielund! Kom nu! Junior! Er du der? Alene! Kig lidt opad, Bakker. Kom! Få positioneret de tre dernede, Simon! Prøv at se Simon! Tango. Lige det op, Nico. Kom. Bagved anfører, Nico. Her. Godt, det er Du er alene, Ahmed! Kom så her, anden bold. Ahmed lidt ind. Kom med der! Han bolde! Og Ahmed højt. Kom undervejs. Videre med Madsen, kom nu op! Udenom, Kom, ikke presse ham op her. Godt, Nico! Godt, Mikkel! Godt! Op igen, Mo! Ikke frispark! Du med ind! Moritz! Og Tango!